klam pikkelvideo. Pikkel. Så gør du sådan her, se. Så skærer du igen. Der. Sådan en skive. Lækker pikkel fra VAT 19. Kan man godt spise det? Ja da, selvfølgelig kan du spise det. Det er fantastisk gourmet. Bare ind i munden med det. Ind i munden med det, lille skat. Nam nam. Kom så. Er du en kylling? Kom nu bare. Njam, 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 njam. Så skærer jeg også et stykke, så skærer jeg også bag. Ikke op? Kom nu. Kom nu bare ind. Kom nu. Er du mand eller mus? Spis den bare. Mand eller hvad? Mus, kom så. Ind med den. Helt lortet. Fy for satan. Fy for helvede, det smager dårligt. Tør du ikke? Tøsedrengen, han er her.